Udsigt til skov og mark, ja, det lyder rigtig godt, men også dyrt. Det behøver det nu ikke at være, fordi vi har fundet en velbevaret lille hemmelig oase, og den ligger i Bendstrup ved Gribskov. Jeg vil sige, ligesom min svigerfar sagde, det er det bedste sted på jorden. Så er der jo havelåg. Det kan man jo altså lukke. Det kan man ikke på en rigtig campingplads, vel? Nej, for Bendstrup Camping er trods navnet slet ikke en campingplads, men en andelsejet vognkoloni, som i år kan fejre 25 års jubilæum. Vi ejer jo vores egen lodder, og det vil sige, det giver jo i hvert fald en større følelse af, at man passer på sine ting, ikke? Og det er bare en af de mange fordele ved at være fastliggende på Bendstrup Camping. En anden er, at beboerne har pladsen helt for sig selv. Der er heller ikke folk, der kan komme udefra og lege sig ind her. Altså, vi har nogle gæstecamperinger. Det er kun for folk, som kender nogen her på pladsen, som vil komme og besøge os. Så det er sådan vores egen lille oase. En grund på 120 kvadratmeter uden vogn koster lige knap 30.000 kroner. Derefter betaler man ca. 5.000 kroner om året i en slags husleje for at benytte de faciliteter, der er på pladsen. Kompromisets kunst. Ikke ryger og ryger. Og så bader vi hernede. Og det er vores rensningsanlæg, som vi har, fordi det ikke er kloakeret i området. Og det er vores vaskeri, hvor vi leder spildevandet gennem vores rensningsanlæg. Og dertil kan tilføjes en fælles festsal, en slikmutter, minigolf og så lige en vigtig ting mere. Hvad jeg nød rigtig meget, det var altså på Gård svømmepool. Altså jeg synes alt er sjovt. Jeg kan også godt lide at bade og lege og alt muligt andet. Hos Inge og Elmer fra Østerbro begynder sæsonen i Bendstrup allerede i april. Hvad glæder jeg allermest til? Det er at komme op på camping. At vi skal hoppe og lave noget. Ja. Hos Kirsten og Flemming er det slet ikke weekend uden en tur til Bendstrup. Har man ikke været heroppe, for eksempel, da man var på arbejdsmarkedet og holdt weekend heroppe, jamen så har vi ikke haft weekend. Så er det ligesom at bare køre på arbejde igen. Formanden boede selv på Bendstrup Campingplads som barn med sine forældre, og da han selv blev far, måtte han give efter for længslen og købe sin egen grund. Det trækker, det er jo, at man er en halv time på København. Jeg kan lide byens puls, og så kommer man herop. Og så min grund her, jeg sidder og kigger lige ned til Gribskov, og fuglene kvider, og hækken er grøn, ikke? Og så er det bare et godt kammeratskab, der er heroppe. Altså, der er alle slags mennesker, men vi passer på hinanden, og vi hjælper hinanden. Det er hyggeligt. Det ser man ikke så meget mere i samfundet i dag. Og vi spiser tit fælles, vi kommer sammen og sidder rundt om samme bord og spiser og griller sammen. Det er meget hyggeligt. Bliver man aldrig træt af at bo så tæt, som I jo faktisk gør på de her små grunde? Nej, det gør vi ikke, for vi går rundt og snakker til hinanden. Og sådan, så går vi deroppe og snakker, og så går vi dernede og snakker. Iver, som giver et nummer på bassen her i baggrunden, han er alderspræsident her i Sættedammen, og så har han boet her lige siden det startede. Men han er ikke denne uges hemmelige gæst.